Programmet er præsenteret i samarbejde med Exyard og skolerne i Ore. Jeg hedder Felix Schmidt. Jeg hedder Anders Mutterling. Og vi vil gerne lære at sejle, mens vi sejler. For vi ved ikke ret meget om at sejle, men det har vi tænkt os at finde ud af. Så for vi ikke helt ødelægger båden, så har vi vores kaptajn Jesper. Hej Jesper. Tak for ham. Du vil lære os sejlads for dummies i dag. Det er fuldstændig korrekt. Og drenge, vi skal altså til afsted, fordi klokken er mange, og vi har rimelig mange timer derude. Så kom ombord, få vestene på, så stikker vi snuden i havet. Gør det. Hej, ikke fald i vandet. Det er en dårlig start. Tak. Here we go, kaptajn. Så er der afgang. Der. Jeg vinder, Anders. Hvad skal vi gøre? Vi har en fortøjning i højre side af båden, vi har en fortøjning i venstre side. De går til hver deres pæl derude. Og når jeg starter op om lidt, så triller jeg båden stille og roligt fremad. I tager hver jeres side, og så får snoren med ombord. Okay. Så er den sat fast på en klampe. Der går I op og vikler den fri, men stadigvæk lige holder den lidt stramt. Ja. Så den ikke ryger vandet. Så sejler jeg båden frem. Og så kan I ligesom trække den op over. Så skal jeg nok styre det hernede bagved. Okay. Er der en kommando, når man har trukket den op, så du ja, ved? Ja, når du så giv mig lige en thumbs up, fordi motoren kører, så jeg kan ikke høre umiddelbart, og I har også svært ved at høre mig. Så kommer vi ud mellem pælene, og så ned langs siderne her, der hænger de her store bolde, som også hedder fender. Dem svinger I lige ind på dækket, og så triller vi derudad, og så piller vi dem af bagefter. Ja, drenge, I må gerne løsne derude. Ja. Vi er klar. Ja, vi går frem. Har du den der? Ja. Smart. Altså, hvad gør vi så nu? Kom lidt i vandet. Nej, han sagde, den ikke skulle i vandet. Han sagde lidt, så lidt som muligt, ja, sagde han. Og det er derfor, jeg ikke smider min i vandet. Ja, men det kunne jeg jo ikke. Så. Perfekt. Det kører. Er vi fri? Hallo. Yes, fri. Perfekt. Er der regler med flaget? Nej, der er egentlig ikke regler med flaget, ikke andet end ved solnedgang skal man ikke have det op. Og så er der sådan en udskreven regel, at så må du binde snipperne sammen. Okay. Altså historien er på det der, jeg tror det er 1929, der er det sådan, at den daværende konge, han donerer det der flag. Det er noget flottere, når du har det her. Og det er sådan, at spidserne skal, du kan se, den kan lige røre dernede, ikke? Mm. Og så er det bare perfekt. Det er ligesom det, der er længden. Den må godt røre. Ja, du har en vandslange derhjemme, ikke? Ja. Ja. Hvad gør du sådan her med vandslangen derhjemme? Yes. Og det gør jeg også herude, eller? Ja. Så når du kommer op her, så når den sidste, den slår du rundt her. Rundt. Og så bare lige op her. Så er den samlet. Sådan. Ja. Nej, jeg har godt nok viklet meget tår på min tur over landet. Det var primært det, man lavede. Men man fik vel opgaver, som man var dygtig til, er det ikke sådan? Jo, jeg fik primært lov til at sejle på. Nå, jeg synes, at du sagde lige, at du bandt meget tov. Nu sejler vi jo ud af en havn. Fordi ellers er det jo sådan, at grøn er jo højre eller Dyrborg. Yep. Så derfor så skulle vi jo i princippet have den grønne herovre, ikke? På vores højre side af båden. Men nu kommer vi og sejler ud af en havn, og så er det så omvendt. Hvorfor er det det? Det er fordi, at vi har ikke en mand, der lige kommer, fordi vi kommer herindefra, så skulle de vende alle bøjerne nu. Så derfor så har man så valgt at sige, at når man sejler rundt om Skagen og ind i danske farvand, så er man for indadgående. Og når man kommer ude for det åbne vand og sejler den vej ind til Haderslev, så er man jo for indadgående, man kommer sikkert i havn. Så er de altid på højre? Så er de altid på højre, så passer det. Men, og så er der så fem steder i Danmark, hvor det ikke passer. Og det er de steder, hvor man kan sejle ind til en havn fra to sider. Og du hører, kører det bare sådan rimelig steady imellem de to der. Ja. Fordi så skulle vi ligge midt i randen, og det er formodentlig også der, hvor det er dybest. Og det, der er lidt tricky ved at sejle ud her, det er, at vi er nede på så smalt et område, og der skal ikke ret mange meters forskel til her. Til gengæld så er det sådan noget mudderdøn, hvis der skulle ske noget, så det er ikke noget, der vil beskade båden. Men vi vil i hvert fald lige falde på båden, fordi vi sejler de der små 6 knop, ikke?
Og 6 knop, hvad er det, man ganger med? Ja, i princippet ganger du med 1,8. Men når du sådan skal op på land, så plejer jeg at sige til mine elever nede på skolen, skal bare sige, at de ganger med 2, for så lyder det lidt mere voldsomt, ikke? Jo. Gang med 2. Gang med 2. Og træk lidt fra. Ja. Og vi skal jo sejle de der 30 sømil i dag, og det skal vi så gange med 2. Hvis du møder et skib, der kommer ind her, så er det ligesom at møde 2 folk på gaden jo. Altså ja. Holder du til højre. Yes. Og det er vigtigt, at det er god tid, at du lige signalerer, at du drejer en lille smule til højre. Ja. Eller til styrbord, fordi så kan han registrere, at du har set ham. Ja. Og ellers så vinker man jo altid lige, det skal I huske, hver eneste gang vi møder en, så vinker man. Det har sådan 2, okay, det er fedt derude, og vi har det godt, men det har også en anden funktion. Og det er det der sømandskab, vi har set dig, vi er opmærksomme på dig også. Så det er ikke bare for at sige hej. Der er også noget hjælp i det, hvis det er. Jamen sådan her fortsætter det næste 40 minutter. Men så kan du jo gøre alt muligt klar, Anders. Ja. Ikke? Den der skal jo af. Hvad nu hedder sejlbrugsen? Vi skal have den der bumprocelling af, Anders. Ja. Jeg er bare ikke så tryg ved, at Felix bare står der. Jeg er altså styret over et Atlanterhav. Jeg kan nok godt komme ud af Haderslev Fjord. Bump, siger jeg så. Så sidder vi fast. Ja, vi men trykker. Der var ikke nogen bøjer. Prøv, du ser, hvad du laver. Bare sejl. Jeg er på vej op i en mast. Ja, men det er så flot. Pas nu på. Ja. Skal vi bare være ærlige og sige, at det ikke var meget, Anders og jeg, vi vidste om navigation, inden vi begav os ud i de her programmer. Så tak til vores partner Raymarine for at levere noget udstyr, vi rent faktisk kan intuitivt få forholdsvis nemt finde ud af, så vi kommer sikkert hjem igen. Og det er super smart. Prøv at se det. Ja. Ja, nu kan du se, Felix, der kommer 2 både ret forud der, ikke? Jo, på motor. De er begge 2 på motor, men det er du jo også, ja. At vi går ind og ligger meget tæt på linjen mellem den røde og den næste røde dernede. Ja. Det er jo ligesom at færdes på sådan en lille landevej eller sådan en ude i skoven, ikke? Så når vi har passeret dem, så trækker vi ind på midten igen. Og så skal vi lige huske at hilse. Nå, det er perfekt. Og så er det sådan, du kunne også lige udsende sådan et togsignal, ikke? En gang, så drejer du til højre, og så 2 gange, så drejer du til venstre, ikke? Og hvis det er 3 gange, så tror du 3 gange, så slår du bak på maskinen, og så ligger du helt stille. Så 1 trut højre, 2 trut venstre. 3 trut stille. Bak. Bak. Så du skal lige huske at hilse på ham derovre. Ja. Selvom han snakker, ikke, han snakker med konen. Hej hej. Cool. Og så er du tilbage igen. Yes. Prøv at se, hvor tæt vi er på her, fordi der er faktisk ikke nogen grøn bøj. Det er 7. Kan du se det? Så jeg skal faktisk over mod den røde. Ja, du holder dig tæt ved den røde der. Hvis nu der kommer en båd, der sejler lige mod dig, og du ligesom har prøvet at dreje det væk fra ham, du kan her i randen. Ja. Ikke? Men han bliver ved med at styre lige mod dig. Ja. Så kan du give ham 5 trut. Og det betyder over os, at jeg forstår ikke dine hensigter. Man kan også oversætte det til noget andet og sige, at... Hvad fanden laver du? Ja, det kunne man også sige. Men eller jeg formoder ikke, at det er mig, der skal vige. Eller, nej. Ikke? Danmark er et af de fedeste steder at sejle overhovedet. Man siger jo, at hvis man kan sejle i det sydfynske øer og den svenske skærgård, så kan man sejle over hele verden. Fordi det er så svært, eller hvad? Ja. Okay. Fordi der er så meget navigation i dig, og du har jo sejlet over Atlanten, og der sejler du bare lige ud hele tiden jo. Ja, ja. Der er jo ingen bøjer. Nej, der er ikke nogen. Der er ingen bøjer. Vi har 2 sejl til den her båd. Vi har et storsejl. Storsejl, det er det, der ryger op i den trekant, der er her bag på masten. Og så har vi et forsejl, som vi har ude foran på båden. Men det, vi lige skal koncentrere os om nu, det er storsejlet, og det er det her, der løber op her. Og der har vi en snor, som også hedder storsejlsfaldet, som løber op her. Det er den line, der er derhenne. Kan du se den? Der sidder fast i toppen af sejlet. Og ja, så ja, ja. Nu har vi det her, og det er jo et hver sejlers hjælpemiddel, specielt på de store både, og det hedder et spil. Yes. Spillet det bruger vi, når belastningen på tovværket bliver så stort, så vi ikke kan holde det. Vi er jo, altså man kan trække ca. 40 kilo her, du kan nok trække noget mere, men 40 kilo til mig. Så, hvor høj er massen her? Ja, massen er nogen 20 meter. Ja, så lidt muskler skal der til, hvis man skulle manuelt. Og der er mere friktion, jo højere vi kommer op. Ja. Vi skal have den her op, og der er det, vi skal have den gjort klar. Og hvis nu man lige skal finde ud af, om det her stykke snor er det, som trækker sejlet op, så hvis vi prøver at kigge op på masten nu, så vil vi se, at sejlet den rykker sig opad yes, der. Yes, okay. Og så drejer man lige på spillet her, fordi så kan man se, at det er den vej, den skal løbe rundt om. Og så kan man sige, hvor mange omgange skal man på? Ja, det kommer lidt an på, hvor meget belastning man vil have.
Fordi jo flere gange jeg putter på her, jo mere friktion skaber jeg. Mm. Nu starter jeg bare lige med 3 omgange. Okay, så det er lidt. Ja, det er faktisk fint nok. Vi kan også nøjes med 2, men når vi skal op og give den rigtig meget tryk til sidst, så er det meget godt at have lidt mere friktion på. Ja. Så jo flere gange vi har den op. Så er det sådan, at for at kunne dreje den her rundt, så kan vi jo ikke sidde sådan her, vel? Nej. Så derfor så er det vigtigt, at vi har sådan en spillerhåndtag. Og spillerhåndtaget, det er, der er sådan en dub på siden, som vi lige holder på, og så sætter vi den ned her. Så kan den ikke falde af, men når vi skal have den af, så trykker man, og så kan man så få den væk. Så der er nogen, der har tænkt sig. Jamen, det er skidesmart, fordi det koster alligevel også noget det her, ikke? Så det ikke flyver væk. Ja. Du kan godt lige prøve at dreje på den. Ja, og så prøve at dreje den anden vej. Det er jo nemt. Du kan se, når der er forskel. Ah, jamen, den gør jo ikke noget her, jo. Nej, det gør den ikke, fordi at jeg holder ikke stramt. Så når jeg holder stramt nu... Nå, ikke? Hvad kan man bruge det til? Ja, det er det. Hvis jeg ikke holder stramt, så sker der ikke noget. Men nu kan du lige prøve, nu holder jeg stramt, så kigger du den samtidig med, så kører den op der, ikke? Prøv lige at køre den anden vej rundt. Okay, nu kører den hurtigere. Ja. Ikke? Men det, der er vigtigt, det er, at den holder stramt. Nu er det sådan, at vi har et spil her, som er lidt en klasse med sig. Mm. Og den har nemlig den vilde der. Og det vil sige, når vi lægger den op her, og sætter håndtaget på igen, og drejer, prøv at dreje. Se, ja. Så behøver jeg ikke stå her, for den holder selv der. Nej. Men det gør vi ikke her. Det gør vi ikke her. Vi skal... Nu kører vi kører den her igen. Yes. Cool. Så har vi storskødet herover. Og det er det, der holder vores store sejl, og det er vores store sejl, du trækker op derover, som vi havde før. Ja. Så den løber den vej ned her og kommer under her. Og så kan du faktisk følge den hele vejen over her. Og så kan jeg se, den står deroppe. Ja, det er den, der går derop. Okay. Så når vi trækker den her, så kan vi justere den her. Sikkerhed til søs gælder jo ikke kun personskade. Det gælder også skade på båden for eksempel. Så derfor er det vigtigt, når man nu sejler ud, som Anders og jeg gør, uden den helt store erfaring, måske endnu vigtigere, end hvis man har erfaring, at sørge for at være forsikret. Og derfor så er vi super glade for at have Patanios med som partner på den del. Det her, det er speederen. Ja. Fordi at når vi får sejlet op, så er det her, vi hiver hjem i sejlet. I starten så er det mega vigtigt, at sejlet det får lov til at blafre. Ikke alle, der kan lide det. Men hvis sejlet ikke blafrer, når vi hiver det op, så er det jo i gang med at prøve på båden til at sejle fremad. Det vil sige, at det står og trækker. Mm. Men når jeg hiver det op i masten her, så når det står og blafrer, så trækker det ikke. Ja. Og hvis det står sådan og er lidt spændt i skødet her, så får du mega svært ved at hive det op, og det er dig, der får lov til det. Ja, fedt. Når du så siger, at den er i top, det vil sige, at du kan hive den højere op, så kan vi begynde at trække sejlet hjem hernede, og det er fuldstændig samme måde, som vi har det der. Det er vores store sejl, der sidder her. Okay. Og så trækker vi stille og roligt sejlet hjem. Og det gør vi lige indtil det holder op med at blafre. Og nu er vi heldigvis på sådan en kæmpe båd, så bommen den hænger ret højt, så vi kan ikke få den i hovedet, så vi kan gå op. Ellers normalt så vil jeg sige, at fra masten af og så hernede til, der holder man sig nede, for ikke at få den der i hovedet. Ja. Og så kan man stå ude foran og lege Titanic og sådan noget, for der er ikke nogen bum derude. Ja. Ah, men altså, hvor er det smukt. Og vi skal bruge stropperne igen, Felix. Ja, vi skal bruge dem igen. Jeg vil gerne have, at du binder dem her igen, ja, på den samme måde, som de er bundet nu. Det kan jeg sagtens. Jeg kan lave alle de knuder, du skal bruge her til søs. Ja, perfekt. Jeg skyder dem bare ned i kahytten der, så ved vi, hvor de er. Vi kører bare. Yes. Kom så, Anders. Til søs. Ja, det er godt det der. Så lige ned og dreje lidt på håndtaget der. Vi siger tak. Er det det? Ja, så skal jeg lige bruge en, der kan dreje herover mig. Nu skal jeg være der. Ja. Ja, det er fint. Det er sådan nu, vi spænder op. Ja, det er nu, vi spænder op. Læg lige lidt mere på her. Så er vi lige pas der. Lille bind der.
Kan I mærke det, drenge? Nu sejler vi altså. Ja. Så for at slukke den motor. Ja, vi skal slukke motoren. Så skal vi have noget mere sejl ud. Ja. Ja, der er guldet for sig. Jeg har ventet hele dagen på det her. Ja, det er særligt tid. Så er der stille. Det er og det er super fedt det der med, at uden jeg har sagt noget, så går I bare i gang med at få det til at se godt ud. Torvværket er samlet og så videre, ikke? Ellers så bliver der ballade jo. Ja, det. Hvis I kigger på forsejlet derude, så er det jo sådan et rulleforsejl. Det betyder, at det er rullet rundt om vores forsdag. Og der er der en sort snor et eller andet sted. Der er to jo. Ja. Men den vi skal have fat i, det er, hvis I lige ude foran masten, kan I se, der er en, der løber ude for sejlet og ind. Ja, det er. Yes. Ja, det er den, vi skal have fundet. Og bare lægge nogle gange, for det bliver vores skøde, det der. Tjek. Yes. Så skal vi have to mand der. Anders, du skal frem. Så hvis du kigger på den der, hvis du lige går hen til alt der, vi kalder det klaveret, mand. Nej, lige her. Det her, det er klaveret. Ja. Yes. Der er den inderste herovre. Fuck. Ja. Rulle. Der ligger nogle løs snor der, kan du se det? Ja. Det skal vi trække ud, sådan så vi er sikre på, at det ikke sidder i... Hvis du bare trækker det ud, som det er. Sådan der lige nu, okay. Der er der en del. Yes. Cool. Så gør vi det, at Anders han åbner den der. Ja. Og så trækker Felix i den anden. Jeg åbner rulle. Ja, rulle her. Ja, og du trækker lige lidt mere. Lige have den op på spiller der, så du kan dreje. Ja, flot. Og Anders han løber lige ude foran. Kan du se, den sidder i cykelænder derude. Nu løfter du lige sejlet ind over. Ja, perfekt. Og så Felix han kører lige noget mere. Ja, lidt mere nu, Felix. Kør den anden vej på spiller. Skal du have hjælp, Felix? Sådan der. Vi siger tak. Du sætter den op i rillen der. Yes, så den ligger inde i rillen, ikke? Yes. Ja. Okay. Så skal jeg lige bruge dig heroppe, Anders. Du må godt trække lidt mere hjem i vores store sejl der. Du kigger op langs masten der, så blaffer den lidt ind med masten. Kan du se den? Ja. Det er mærkeligt, drenge, for helvede. Det kører. Det er så smukt. Det er så fedt, det her. Ej, hvor er det lækkert. Ja. Jamen altså. Så er det sådan, at vi gør klar til at vende lidt, men det er sindssygt på den her båd, fordi vi skal ikke gøre andet end bare dreje på rattet. Nej, så kører det helt selv. Jeg kører helt selv over. Sådan var det ikke. Der er vi ret enige om i en lille båd, så råber man også lige, der er bådmøs og sådan noget. Så råber man klar vende. Klar vende. Ja. Klar vende. Yep. Klar, bliver så sagt. Klar. Og så kommer vi over her, og vinden den fylder i sejlene nu på den anden side. Yes. Perfekt. Det eneste, jeg kigger efter nu, det er at kigge op i det der forsejl der. Der er der to snore, der bevæger sig. Den her, der er tættest på os, den blaffer helt vildt, ikke? Mm. Så går jeg ned her, så skulle den gerne lægge sådan noget nu. Ja. Der bliver den lidt mere rolig, ikke? Men den røde, den er rimelig stabil. Ah, sådan der. Sådan, okay. Okay. Nu kommer vi op. Kan du mærke det, du? Ja, ja, ja. Er det ikke fedt, det her? Det er så nice. Ja. Det er det her, man gerne vil. Det er det, man gerne vil. Nu stikker den bare af, ikke? Så passer du lidt på, at du ikke kommer for tæt til vinden. Hvad betyder det? Prøv lige at pege, hvor vinden er. Ja. Ja. Og du ved, du kan ikke sejle i den retning, fordi det kan båden ikke. Den kan ikke sejle derop. Vi kan så ikke når sejle. Jeg siger, at du kommer for tæt på vinden, så får du båden for langt derover. Ja. Nu kommer den. Kan du mærke det? Nu kommer den ned der. Og det er, fordi jeg drejer væk fra vinden. Ja. Altså, jeg må sige, at du styrer pissegodt. Det skal vi lige have igen, og så lige være sikre på, kan jeg udkomme. Det bliver et braklip. Du tager bare igen, Jesper. Ja. Værsgo. Altså, i forhold til, at du ikke har sejlet før, så synes jeg, at det er jo helt vildt, det der, du præsterer nu. Tak. Jeg er faktisk så tilfreds, at jeg vil overveje, at vi skal prøve at lade dig vende. Ja da! Ja. Hvad gør jeg så? Jamen, det vi skal vende, det hedder en stavvending. Så vi går over stag, det vil sige, at vi drejer båden op mod vinden. Og det vil sige, at du stille og roligt begynder at dreje den vej op der. Nu? Er vi klar? Ja, bare stille og roligt. Ja. Nu giver den bare lidt ro, uden at det bliver sådan helt vildt. Kan du mærke, nu kommer vi ind? Er det ikke noget, man råber, der vendes? Jo. Altså. Klar at vende. Vi vender. Og de er alle sammen klar. Så du giver lige lidt mere ro. Ja, okay. Du skal lige over. Nu vil sejlene gå over i den anden side her. Yes. Så retter du lige op igen. Og så går du bag om mig. Herop. Og så tager du den derop. Har du den? Ja, jeg har den. Så kører vi bare modsat nu. Skal jeg slå den der klap op til dig? Ja, tak.
Tak. Ja, så ryger kaffekopperen ned i. Ja, ja. Det hedder jo kringe i sproget, men man kan også bare sige, at når gulvet er skævt, så er der mange, der ikke synes, det er fedt. Ja. Så nu blæser det ikke en pelikan i dag, men hvis nu det blæser rigtig meget, så vil det være sådan, at det vil være voldsomt. Så hvis nu jeg gør sådan her, så giver jeg slip på sejlet. I vil se, at sejlet begynder at blafre. Ja. Jeg føler, det, at jeg mister båden, men så... Ja, kan du mærke det? Ja. Trykket går af. Altså, vi har kun det lille forsejl, der trækker båden nu. Så det kan man altid så give slip på den der. Og så alt efter, hvad dem, man bruger på båden, de nu kan, så må man så sejle lidt med lidt blafrede forsejl. Men nu kan du mærke, nu sætter vi den her på igen, fordi så begynder vi at køre det hjem. Og nu trækker jeg så sejlet hjem her. Siger den eller, så tager den med. Kan du mærke det, bror? Ja, der kommer der noget, ja. Ja, så kommer den tilbage igen. Ja. Wiley X, dem har vi på hele turen. De er sponsorer på programmet. De laver Captivate Glass, så du kan se igennem vandet. Det er rigtig smart, når man sejler. Og det lyder fuldstændig vildt, at man kan se igennem vandet, men det er rigtigt. Jeg har været vildt glad for mine under alle optagelserne. Det har virkelig været fedt. Lidt nægt, ikke? Og coolness. Så tak til Wiley X. Ja, men Anders, jeg kunne egentlig godt tænke mig, at du vente nu. Nå. Kan du råbe lige klar at vende først? Klar at vende! Så folk ved, hvad der sker. Så laver jeg en langsom vende nu. Ja, det er klar. Du ser, nu kommer den op der. Lige om lidt, så mærker du, at sejlet begynder at blafre. Kommer her, det rammer vinderen. Ja. Og så kommer du ned og fanger vinden på den nye halse. Men nu har du så store båd, så det betyder ikke noget, hvilken side du står i. Hvis nu vi sejler kapsalag, så vil vi nok helst være heroppe, ikke? Så får vi lige 100 kilo herop. Problemet ved at være hernede i det hjørne der, det er, at du har fin udsigt den vej frem der, men du kan ikke se, hvad der foregår deroppe. Og hvis der kommer en båd, så er det heroppe, ikke? Og vi har jo Felix, han sidder jo hernede, ikke? Så han kan jo kigge det, han kan jo holde udsigt den der. Ja. Så vi er hele tiden, når vi sejler, vi er nødt til at holde behørig udkig. Altså, vi er nødt til at finde ud af, sker der noget? Har vi nogen både? Er der nogen bøjer nogen steder, ikke? Den sejler fandme godt nu, kan du mærke det? Ja, men det er bare mega fedt. Men altså også lige de der 90 kilo, Anders Meyer, vil man gerne have op i det hjørne, og ikke ned i det der. Ja, ja, det er klart. Det er også noget vægtfordeling. Ja, det er 180 kilo, vi flytter. Du skal vi kigge på de kilo hele tiden. Nej, nej, men det er jo ikke uvæsentligt, hvis man sejler kapsalæs i hvert fald. Nej, nej. At du får flyttet vægten med jo. Det er jo ikke kun kapsalæs, det er jo også båden af bedre balance. Det er jo gået meget godt. Ja, jeg er egentlig... Og du er også begyndt at fejre det lidt med en danskmand der. Så jeg tror egentlig, vi skal være sikre på, at alle ombord de kan jo. Så vi tager lige Felix på, hvis det er okay. Og det er vi helt sikre på. Ja, nu prøver vi lige, hvad du kommer til. Er du klar, Felix? Ja, så han starter lige heroppe, fordi vi skal vende på den. Har du taget over? Ja, er du klar? Ja, men nu møder vi en anden sejlbåd derude. Du kan godt se ham herovre også. Og så skal vi lige have det der med vigereglerne, fordi at når vinden kommer ind fra styrbord side af vores båd, og det er den her side, ikke Philip? Ja. Højre side og op i sejlene, så sejler vi det, der hedder styrbordhalset. Ja. Og så har vi retten til vejen. Og det vil sige, at hvis der er en, der har det modsat, og vi mødes, så er det ham, der skal flytte sig. Så har vi retten til vejen. Du kan se, der kommer en herop, ja. Men han har faktisk det samme som os. Kan du se det? Ja. Han tager da også styrbordhalset, fordi han får også vinden ind på højre. Det betyder, at reglen så hedder, når to både sejler samme halse, så er det den, der ligger tættest til vinden, der skal vige. Og hvem gør det? Det gør han vel? Det gør han, ja. Så skal han nemlig flytte sig. Ja. Nu bliver det ikke noget problem, for du kan se, at han kommer hurtigt den vej ned der, ikke? Jo. Ja, det er rigtig godt det her, Felix. Bare bliv ved med det, ikke? Nu kører du bare derudad. Hvad med det? Ja, klar. Bogen så ligger derovre, ikke? Jo. Og vi kan tydeligt se havnen. Nu ved jeg godt, at I er ved at være rutineret, men det der med at sejle i havn for sejl, det venter vi lige lidt med. Tager vi et andet program? Ja, det tager vi et andet program. Jo, god idé. Så når vi kommer op her, så skal vi have sejlene ned. Ja. Og vi skal have startet motoren. Ja. Så det er det første, vi gør. Så bagefter, når vi sejler ind mod havnen, så sætter vi fender og fortøjninger på. Det tager vi ligesom bagefter. Lige om lidt,
så ruller vi forsejlet ind. Den der, den tynde snor, der ligger deroppe, den skal vi have trukket i. Så ruller sejlet ind, samtidig med at det bliver slækket på den store, tykke sort, som er der. Yes. Og så, når vi har færdig med det, så kommer den store opgave. Og store sejl, det skal vi have ned. Ja. Og det åbner vi selvfølgelig derop. Den, den klaveret? Ja, på klaveret. På den grå, det er den grå, vi skal have ned. Yep. Det skal rundt om spillet, men vi skal have Anders op og stå og trække sejlet for at få det ned. Der hiver man bare ned i sejlet. Du så bare hiver ned i sejlet. Ja. Kan du huske, du tog sådan nogle bånd af? Ja. Dem skal vi have frem, for lige snart vi får sejlet ned, så skal vi bare have båndene på. Og så må vi lige se, hvor så gør vi det fint, når vi kommer ind. Og det ser fornuftigt ud, det her, Anders. Det ser godt ud. Ja. Nej, det kan jeg ikke. Okay. Den er jo også spændt, jo. Ja, der kommer nogen. Jeg kører det. Ja, det ser godt ud. Og Felix, du tager bare den tykke blå helt af spillet nu. Så kan Anders virkelig give den gas. Ja. Bare lige lad ham få det ned, Felix, så tager vi de to bag. Så kan vi sætte Anders ned og styre lidt her. I må gerne smide fænderne ud i bagbords side. Ej, jeg ramte vandet. Ej. Så er vi kommet i havn, dreng. Det var sejlads for dummies. Det må man sige. Ja, jeg synes, det har været en fantastisk dag. Altså, motor ude der, og så har vi jo sejlet rigtig meget med sejl. Og vi har jo kun sejlet op mod vinden, så jeg glæder mig rigtig meget til næste par dage, hvor vi også skal prøve at sejle med vinden. Men jeg må sige, I har færre for det. Det mener du? Ja, det mener jeg. Ja, tak. I er virkelig det der med balancen, det der med at sejle tæt til vinden og gå lidt fra. Og selvom I er sådan, lidt fartgale, vi vil jo gerne væk fra vinden, så man kan få rigtig meget fart på, men det er jo ikke det ens betydende, når man kommer mod målet. I har følelsen af båden. Der er lidt med begreberne. Højre, venstre, styrbord, bagbord. Og så er der også noget med at justere sejlet lidt mere teknisk i forhold til at få en fladere båd at sejle, sådan som familien synes, det kunne være fedt at være med ombord, som vi kan arbejde videre med i morgen. Jamen, så er det vel bare det for det. Skal vi ikke gå ind og få lidt at spise? Jo, men før vi går ind og spiser, så skal vi lige have shipshapet båden, lige lagt forsendingen på og sådan noget. Ja, og så videre. Det gør vi. Så skal vi gøre det, drenge? Det vil du ikke være med til. Vi ses i morgen.